Hej sammen og velkommen til den her video. Så for noget tid siden, så lavede jeg en video, hvor jeg lavede sådan 10 ting, jeg gjorde som lille. Og jeg synes selv, det var ret sjovt at lave, og I tog også rigtig godt imod den. Så jeg tænkte, jeg ville lave en part 2. Fordi jeg har så mange ting, som jeg gjorde som lille, som jeg synes kunne være sjovt at prøve at genskabe og gøre igen. Jeg har fundet en masse ting. Og hvis du kunne genkende nogle af de her ting, så skriv ned i kommentarfeltet, hvilke ting du også har prøvet. Det kunne være ret sjovt at se, om jeg var den eneste, der gjorde det som barn, eller I andre også gjorde det. Den første ting, det var det her, når man fik nogle appelsinbåde, så skulle man altid lige putte dem i munden og så smile. Så havde man sådan en kæmpe appelsinsmil. Det var nærmest bare noget, man skulle gøre hver evig eneste gang, man spiste en appelsin. Det synes jeg. Det er ikke rigtig noget, jeg kunne finde på at gøre i dag. Jeg ved ikke, hvorfor man synes, det var så sjovt at gøre som lille og være sådan... Mor, se! Den næste ting, det var, hvis man hører musik på sin mobil, så ville jeg altid tage min mund sådan over lyden. Og så ville jeg ligesom sådan... Wow, wow, wow. Altså, og så lød det ligesom rigtig sjovt, jeg synes, det var sådan sjovt at høre. Det var bare noget, jeg gjorde, det synes jeg bare var sjovt. Altså, gjorde I også det? Det må I også have gjort derude. Det må I have prøvet på et tidspunkt. Den næste ting, det var, når man blev rigtig, rigtig sur på sine forældre, så flyttede man. Man pakkede sin kuffert, så tog man lige sin yndlingsting, bamser og jeg ved ikke hvad, og så flyttede man. Og så gik man jo ligesom bare ud foran huset, og så stod man egentlig bare lidt og ventede og håbede på, at nogen ville komme efter en, hvor jeg sådan, åh nej, hvor er Rebecca henne, eller et eller andet. Især Josefine, hun gjorde det rigtig meget som lille. I kan lige se det her klip lige her. Se, nu rejser hunden, fordi de ikke vil lege med hende. Hun er så ked af det. Rebecca. Rebecca, løb hen til Fine. Wow, det er flot. Jo. Se her. Og så lukker hunden fint igen. Det kan hun ikke. Bare lad den være, skat. Nu flytter hun, fordi vi ikke leger med hende. I er rigtig dumme alle sammen, nu flytter jeg. Og I ser mig aldrig igen nogensinde. Aldrig! Ja, så det er 100% noget, vi alle sammen gjorde, da vi var mindre. Det var lige at flytte hjemmefra. Jeg tror, det er lidt en form for sådan at få noget opmærksomhed. At nu er man sur, så flytter man hjemmefra. Stop, nu går jeg mor og far. Det var aldrig rigtig sådan de praktiske ting, man pakkede. Det var ikke sådan noget mad, tandbørste. Nej, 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 nej. Det har man ikke brug for. Det var bamser og spil, og man pakkede vel bare altid legetøj, går jeg ud fra. Den næste ting, det er det her med at lege med maden, og det havde jeg også lidt med i den første video, jeg lavede. Den her gang, så er det vindruer. Vindruer kunne jeg spise på rigtig mange forskellige måder. Både det der med, at man starter med at spise skralden, eller at man starter med at spise alt det indeni. Jeg tror faktisk godt, at jeg kunne finde på at spise vindruer på en sjov måde i dag også. Tænk, jeg gjorde som lille og i dag. Jeg tror også godt, at vi alle sammen kender til det her, når man er ude og gå en tur. Og så er der lige et blad. Og så er det der med, så skal man ligesom forsigtigt fjerne alt det der på bladet, så der kun er stilten tilbage til sidst. Og det var ikke altid nemt. Det var altid sådan en lille udfordring, jeg havde med min søskende. Hvem kunne få mest af det der blad af, så man kun havde stilten tilbage? Okay. Forsigtig. Forsigtig. Pis. Tada. Jeg føler, jeg har vundet. Jeg føler, jeg har vundet. Nej, min er flottere end din. Min er meget flottere. Min er meget flottere end din. Nej, den er ikke. Hey. Ej, hey. Og jeg beklager, hvis I hører sådan en runge i baggrunden. Det er byggeri. En anden mærkelig ting, jeg også gjorde som lille, det var, at hvis jeg havde spist og drukket, så har man ligesom sit plastikglas tilbage. Tomt. Så er det sjovt ligesom at tage på munden og sådan suge det fast. Og så bagefter så hive det af igen. Duk. Så man er helt rød. Jamen jeg ved ikke. Altså. Okay,
Okay, så den næste ting, den er jeg rigtig spændt på at høre, om I andre også har gjort, eller om det er kun mig, der er mærkelig. Men da jeg var lille, så troede jeg lidt, at jeg kunne se igennem min egen hånd. Det vil sige, hvis jeg tog hånden foran mig, og sådan lukkede det ene øje, og så sådan skiftede og lukkede det andet, så var det sådan, som om jeg kunne se på den anden side af min hånd. Jamen, altså, jeg følte, jeg kunne se igennem min hånd. Det er så åndssvagt. Please sig, jeg ikke er den eneste, der har gjort det. Altså... Nu kan jeg se træet. Nu kan jeg ikke se træet. Nu kan jeg se træet. Nu kan jeg ikke se træet. Nu kan jeg se det. Nu kan jeg ikke se det. Nu kan jeg se det. Det er som om, jeg kan se igennem min hånd. Det er som om, jeg har magiske kræfter. Ej, jeg håber ikke, jeg var den eneste, der gjorde det her. Som I måske kunne se på min dagbogsvideo, så var jeg ret forelsket i mange forskellige fyre, der var yngre. Og en måde for at finde ud af, om de også var forelsket i mig på, det var selvfølgelig det gode gamle blomst. Han elsker mig, han elsker mig ikke. Og er du klar over, hvor mange gange jeg har lavet den? Han elsker mig, han elsker mig ikke, han elsker mig, han elsker mig ikke. Men I ved, hvad jeg mener, ikke? Den der blomst, man ligesom hiver bladene af, og så står man til sidst og er sådan lidt, han elsker mig, eller han elsker mig ikke. Og jeg er sådan, jeg kan aldrig huske, om man tæller den der knop i midten med, eller om det kun er de sidste blad, der tæller. Jeg tror, jeg ændrede reglerne lidt i forhold til, hvad jeg gerne ville have udfaldet var. Sneaky. Meget sneaky. Elsker mig. Han elsker mig ikke. Elsker mig. Han elsker mig ikke. Han elsker mig. Den næste ting, det er meget en søsken ting. Så hvis du ikke har nogen søsken, så tror jeg ikke, du kan relatere. Men mig og min søskende, vi skulle i hvert fald sørge for, at hvis vi skulle have slik, eller sodavand, eller et stykke kage, så skulle der altid være lige meget. Altså, bare det her med, hvem skulle vælge først, det var bare et kæmpe problem i vores familie. Altså slikket, det skulle nærmest tælles, for at vi skulle være sikre på, at vi havde fået det samme, og vi havde fået lige meget. Og hvem skulle have det største stykke kage? Men altså, hvad har vi bare haft mange diskussioner omkring det her. Tag sådan en her. Sådan. Nu bestemmer jeg. Sådan en her. Nej, de er ulækre. De er ulækre, dem gider vi ikke her. Og helt ærligt, Bix. Tavligt. Du får flere mig! Du får, jeg får alle friserne. Jeg gider ikke have de der klamme nogen, dem vil du få. Jeg vil have dem her. Okay, vi starter forfra. Gisle sjov. Det næste er jeg også en lille smule nysgerrig om, om jeg var den eneste, der gjorde. Altså, jeg har nærmest ikke engang lyst til at sige det, fordi det er sådan lidt mærkeligt. Men hvis jeg pludselig var alene hjemme, og ingen af mine søskende var der, så kunne jeg godt lide at lige snige mig ind på deres værelse og sådan lege med deres legetøj, eller se, hvad de havde i skufferne, og være sådan rigtig sneaky. Altså sådan, er jeg den eneste, der kunne finde på at gøre det? Ej, jeg ved, om mine egne søskende, de har gjort det på mit værelse. Og så vil de få ballade. Er du sindssyg, men jeg har jo selv gjort det, så jeg kan ikke rigtig lige blive sur, vel? Men ja. Med, hvis man har en lommelygte, og så sådan lys igennem ens fingre, så bliver den helt rød. Det gjorde jeg altid, jeg synes, det var rigtig sjovt, og sådan se, man følte jo, man nærmest man kunne se igennem fingeren igen, eller sådan se knoglen, eller jeg ved ikke, hvad man følte, man kunne se. Det var også en ting, jeg gjorde. Men det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, du synes, det var sjov, og at du kunne relatere til nogle af de her ting. Og hvis du selvfølgelig kunne, så skriv det lige ned i kommentarfeltet. Det kunne være meget sjovt. Og også hvis du har nogle andre ting, som du gjorde som lille, så kunne jeg også prøve nogle af dem i en anden video. Måske. Men vi ses bare igen i min næste video. Hej! Muah! Nu ligger bare her. Hej, Snøtis. Hygger du dig? Ja, og vi hygger og lytter til musik, ikke også?
Jo, det gør vi. Det er så dejligt. Nu kan jeg ikke se det. Louis! Jeg kan ikke se træet. Elsker mig. Han elsker mig. Prøv at vente. Louis, han dør. Han skal prøve at spise bladene. Oh, fuck.